Hej alle sammen og velkommen til Den er ikke begyndt. pisse. Hvad var det overhovedet, du sagde til mig? Ikke være så... Hype. Er I enige med det? Den er startet. Hej alle sammen. Det er verdens bedste start, det her. Hvad skal jeg? Når den starter. Jamen, vi er jo allerede begyndt for noget. Ej, slut den. Nej, snak nu videre. Vi er i gang. Kom nu. Den her video stopper nu. Nej, den gør sgu da ikke. Nu har jeg lagt den op. Jeg har ikke. Men kom nu bare. Nu har vi lige fået så drømme en start, og vi har allerede prøvet en gang. Hæft, det blev en lort video. Men se nu noget, jeg gider ikke vente med. Ellers så starter... Så er vi en god. Nej, ellers så starter jeg videoen ud. Okay. Morgen. Morgen. Hvis der er nogen, der har noget mere positivt at sige, så rækker de hånden op. Morgen. Kæft, det her det er en god video. Ja. Så det var så mislykkedes for Nu gør vi det. Jeg filmer. Ja,